brokøl. Jeg kan score din sind, så hun aldrig siger nej. Og jeg kan ryge mig et kogere og stadig være sej. Hov, stop nu lille ven, du fuld af shit. En lille dreng af røv, der tror han er en hit. Dit hår falder af, dine tænder hopper ud. Og jeg ved, at min sind vil grine af din tog. Ved du hvad jeg kan? Jeg kan virkelig score kassen. Jeg er dyr, jeg er sej, jeg var den bedste dreng i kassen. Jeg er rig, jeg er ung, jeg er hamrende god. De andre står og måber, der bare klo. Stop op, mand! Tag dig et hvil, du bor hjemme hos mor. Knap råd til en bil, når vi er ude, skal du låne eller have på klokken. Kan det er altid mig, der betaler for os. Men vi er venner, venner. Lige meget hvad der sker, venner. Jeg var hurtig snakker dansk, før de andre sagde kæk. Du kan bare sige nej og stop en halv. For der bare lige af, at det som skidt fra en kald. Der er hjemme, når du bader, er du sikkert fuld af rap. Men når du står på en scene, er du nærmest lang. Nej, ved du hvad, Dan? Hold dig til vand. Hop du bare hjem i bed og lege med din and. Men vi er venner, venner. Du scorede den sidste fra et blinde institut. I dag så havde hyggen, blev hun stor og rund. Nu sidder du alene med en førerhund. Men vi er venner. Her med venner og 22:03 er klokken, og så er vi ellers parat med fortsættelsen af Stemmen P. Svende Musikradio. Jeg var inde, hun besluttede sig på endnu en gang, at nu skulle jeg sendes videre til et nyt ophold. En ny efterskole lå og ventede op ved Odsherred, nemlig på Vejle Fri og Efterskole. Jeg glædede mig på en måde, for så kunne jeg komme væk fra min mor, men det var også hårdt at skulle væk fra min far, som gav mig lov til at være den, jeg følte, jeg var. Konflikten mellem ikke at se ud, som man gerne ville, og som man var indvendig, og som man gik rundt og forestillede sig, og man vidste ikke rigtig, hvem og hvad man skulle kalde sig, og hvorfor man havde det sådan, samt pubertetsproblemer, voksede sig op og stod bare i kø og bankede på fordøren. Nå, men der var ikke mig udenom op på efterskole. Min far valgte at køre mig derop, fordi at problemerne med min mor, ja, de var jo åbenlyste. Hun var ked af at skulle sige farvel til mig og vinkede til mig og ønskede mig god tur. Jeg var utroligt nervøs. Det var godt, at jeg havde min far og et par veninder til at køre mig med op på efterskolen. Efter en times kørsel ankom vi til Forvejle Fri og Efterskolen. Nerverne hang ud på tøjet, og jeg gjorde alt, hvad jeg kunne, og klemte mig ind til min far for at
at holde nerverne ud. En meget flot have og stier og bygninger kommer i møde, da vi gik ind på området. Masser af de andre elever var allerede kommet, og forældre, og de var vist også lige så nervøse som mig. Så da vi havde været gået rundt på området et stykke tid, så ringede der en klokke, og vi blev vidt ind til den store sal, store opholdsstue, hvor vi så alle sammen blev budt velkommen med kaffe og kage og sugervand, og fik at vide, at det var her, at vi skulle opholde os de næste års tid, og lærerne fortalte lidt om undervisningen, og der var en stor gymnastiksal, så masser af sport og idræt stod på programmet. Jeg var spændt og nervøs, men jeg glædede mig også. Vi snupper lige et stykke musik. This is Swarm Music Radio. The best radio on the web. Swarm Music Radio. Pretty warm.
Jupiter, my pretty one. It's minus in half here. Here is the weather on Swan Music Radio. Og her er så vejrudsigten gennem fra Aarhus og Midtland til og med på lørdag. Resten af det her mandag eftermiddag overskyet og 7 grader, 4 grader i aften og i nat. I morgen skal du huske at have paraply og regntøjet frem, for der begynder det at blive vådt for oven. 5 grader om dagen og 3 grader om aftenen og natten. På onsdag der får vi lidt opklaring og noget solen at se, og vi får også enkelte skyer. 5 grader om dagen og 2 grader om aftenen og natten. Så igen på torsdag, så skal vi til at se regntøj, og paraplyen skal frem igen. Og det er skatten, for der bliver det vådt for oven. Regnfuld torsdag med 6 grader om dagen, 3 grader om aftenen og natten. Fredag begynder weekenden ud med overskyet vejr og 6 grader om dagen og 4 grader om aftenen og natten. Lørdag den 1. februar, jamen der skal vi så tænke på at have paraplyen frem igen, og også regntøjet og måske gummistøvler. Der bliver det nemlig igen vådt fra oven regnvejr og 8 grader om dagen og 5 grader om aftenen og natten. Næste vejrudsigt kommer om en time her på Svane Musik Radio. And now, more of the good music on Swan Music Radio.